Et traume er ikke det, der er sket med os. Et traume er det, der sker inden i os som følge af en traumatisk hændelse. Det kan sætte sig både fysisk og psykisk i kroppen. Hvis du har oplevet en traumatisk hændelse, kan det være svært at vide, hvad du skal gøre for at få det bedre. Måske føler du dig helt alene. Måske savner du nogen, der forstår dig. Nogen, der har mærket noget lignende både fysisk og psykisk. Vi har selv oplevet traumatiske hændelser, som har sat sine spor i vores kroppe, og vi ved, at efterreaktionerne ikke forsvinder af sig selv. Derfor har vi skabt traume og livet efter et sted, hvor erfaring møder forståelse, og hvor de usynlige sår får en stemme. Et ærligt rum for smerte, healing og håb, hvor vi taler om det mange tiger om. Vi får besøg af gæster, der har været udsat for traumatiske hændelser, og sammen dykker vi ned i, hvad der skete, men endnu vigtigere, hvad der hjalp dem videre. Målet er, at du som lytter, uanset om du selv har et traume eller står tæt på en, der kæmper, får indsigt, håb og redskaber, som du kan bruge på din egen vej fremad. Velkommen til Traume og livet efter. I dette afsnit har vi inviteret Rose i studiet. En kvinde med dyb personlig erfaring med vold i nære relationer og med stor indsigt i, hvordan vold kan føre til traumer. Hendes fortælling giver et vigtigt indblik i, hvordan det kan opleves at leve i et voldeligt forhold set indefra. Inden den traumatiske periode begynder, er Rose følelsesmæssigt ressourcestærk. Hun studerer, arbejder og har et velfungerende socialt liv med venner og familie. I 2021 møder hun en mand, som gradvist vender op og ned på hendes liv. Vi taler med hende 5 år efter, at denne periode begynder. Vi vil gøre opmærksom på, at afsnittet indeholder beskrivelse af vold og manipulation, som kan virke voldsomme og potentielt triggende. Lyt med omtanke. Velkommen, Rose, til i dag. Tak skal du have. Vi har glædet os meget til at skulle snakke med dig om dit traume og en traumatisk hændelse, eller hændelser, som du har været igennem i dit liv. Ja. Og vi har begge to været meget spændte. Ja, det har vi i hvert fald. Jeg kender jo ikke så meget til det, så jeg synes, jeg er ekstra spændt. Men du skal vide, at du er i et trygt rum, og vi tager de pauser, du har behov for. Hvis der er noget, der bliver svært for dig, så siger du bare, at jeg har brug for en pause. Ja, det må man altid. Ja. Men lad os starte med at snakke lidt om, hvem du er. Så vi får sådan ligesom en intro på vores dejlige gæst. Ja. Så du må gerne nævne, hvad du hedder, hvis du har lyst, hvor gammel du er, og hvor du er fra. Jamen, jeg hedder Rose, og jeg er 30 år, og så er jeg født og opvokset i København, og bor her stadig. Ja. Dejligt. Okay. Er vi klar på at hoppe ned i traumet? Ja, jeg tænker bare, lad os... Jeg er lidt nervøs, men lad os få taget hul på det. Ja, jeg vil sige, for at du ved det, både Jeanette og jeg, da vi snakkede om vores traumer i de forrige episoder, var vi også både nervøse og spændte og fuldstændig smadret bagefter. Så det kan være, vi ved begge to, at det kan være hårdt at dykke ned i de her oplevelser og skulle genkalde sig nogle ting. Og hvis der er noget, man ikke kan huske, så er det helt okay. Der er mange ting, som også bliver sløret for en selv, når noget bliver meget traumatisk. Og da jeg talte, der græd jeg utrolig meget. Ja. Altså, der væltede tingene ud. Men det er lidt forskelligt alt efter, hvor man er i soveprocessen. Også at man har det den dag. Så hvis man bliver ked af det, er det også helt okay. Det er en naturlig del af at bære på noget traumatisk. Det er, at der kan komme nogle følelser op. Ja. Yes. Men lad os få taget hul på det og snakke om de seriøse ting. Ja. Jeg tænker, at vi starter et sted i din historie, hvor du beslutter at flytte i en lejlighed på Frederiksberg alene. Kan du tage os tilbage til den tid? Jamen, det var en tid, hvor at jeg havde glædet mig rigtig meget til at bo alene for første gang. Jeg havde boet ude i mange år, og boet mange forskellige steder. Men nu var det på tide at prøve at bo helt alene.
Og jeg var så heldig at få fingrene i en lejlighed på Frederiksberg, som jeg fik lov til at leje privat af en person. Og op til den her flytning, der havde jeg datet en, som så senere bliver min ekskæreste. Men jeg havde datet ham, og jeg var faktisk i tvivl, om jeg skulle give ham adressen til det nye sted, jeg boede, fordi vi havde set noget til hinanden, men jeg synes, jeg begyndte at se nogle røde flag. Og så blev jeg faktisk i tvivl, om det var en god idé, om jeg kunne føle mig tryg i den lejlighed, hvis jeg vidste, at han kunne finde mig. Hvad gjorde, at du var i tvivl, om du kunne være tryg? Jeg synes, han var skræmmende. Han havde kommet uanmeldt hjem til mig det andet sted, jeg boede. Der boede jeg sammen med en veninde, men min veninde var så ikke hjemme den dag. Og han havde undret sig over, at jeg ikke havde åbnet døren, da det ringede på. Og tog det som sådan, så må der være en anden. Og han gik rundt i min lejlighed og ledte efter, om der var en anden person. Hvor at for mig var det helt naturligt, at man ikke bare åbner døren for hvem som helst, der ringer på. Så det var i hvert fald et kæmpe rødt flag for mig. Så synes jeg, han havde sådan nogle tendenser til at blive sådan lidt aggressiv eller sådan ubehagelig. Men jeg synes også stadig, at han var utrolig spændende. Hvor længe havde I datet her? I nogle måneder, tror jeg. 1 eller 2 måneder. Jeg kan ikke huske det helt præcist. Ja, men ikke sådan længe. Så hvad sker der så, når du flytter over i den her lejlighed på Frederiksberg? Altså, tænker du, hvad der gør, jeg alligevel giver adressen på et tidspunkt? Eller? Ja, det gør du. Du giver adressen på et tidspunkt. Ja, det var egentlig en aften, hvor jeg faktisk skulle have været på date med en anden, som jeg så lige pludselig ikke havde lyst til. Så ville jeg hellere se ham. Og så endte jeg med at give den, og det kan jeg huske, det var sådan en følelse af, at så nu slipper jeg noget kontrol her. Så får han adressen, og så fra den dag flytter han nærmest ind i min lejlighed. Det første lange stykke tid, så jeg har et sæt nøgler. Og det første lange stykke tid, så er det mig, der har nøglerne. Og det er sådan en lås, hvor at man skal låse døren, når man går fra den. Så han kan ikke blive der, efter jeg er gået. Og det var egentlig en ret vigtig ting for mig, fordi det var stadig min lejlighed. Og det var mig, der betalte husleje, og det var mig, der fik det til at køre rundt. Så det var vigtigt for mig, at det var mig, der havde nøglerne. Bliver I så kærester i den her periode, hvor han flytter ind? Ja. Han er ret hurtig til at sige, at han elsker mig, og til at give mig en masse sådan blomster, og altså det der klassiske lovebombing, der bare går helt bananas. Altså jeg tror, jeg har 20 buketter blomster, der står i min vindueskarm, og jeg kan huske, det tager mig noget tid lige, at sådan, jeg går ikke bare rundt og siger, at jeg elsker nogen. Sådan, det skal komme helt dybt ind fra hjertet. Og sådan havde jeg det ikke nu. Men jeg var meget betaget af denne her kærlighedsbombardering, og følte mig meget særlig. Og han kalder mig sin kæreste, og jeg kalder ikke ham min kæreste. Men på et tidspunkt bliver vi kærester. Og jeg kan faktisk ikke huske det. Altså, hvordan vi bliver kærester. Men på et tidspunkt gør vi. Er det sådan lige efter, eller sådan tidsmæssigt? Eller er det efter nogle måneder? Jeg tror, det er efter et par måneder også. Altså, jeg husker, at jeg holder sådan lidt på mig selv. Altså, jeg skal lige kunne trække vejret og følge med. Lovebombing er en adfærd, hvor et menneske meget tidligt i en relation overdænger den anden med intens kærlighed og opmærksomhed, store ord, bekræftelser og løfter om en fælles fremtid. Ikke for at skabe ligeværdig kærlighed, men for hurtigt at opbygge følelsesmæssig afhængighed og kontrol,
Lovebombing kan føles som at blive set, valgt og elsket på rekordtid, men i virkeligheden er det en manipulerende strategi. Var du tryg i forholdet på det her tidspunkt? For du nævnte jo, at tidligere, da du boede med din veninde, der følte du utryghed ved ham. Ja, jeg husker det som, at jeg sådan, altså har en eller anden skepsis, men sådan giver mig hen til det. Og så en kort periode, så er jeg sådan på den der lyserøde sky, hvor alt bare er dejligt. Der er ikke sådan, der er en masse larm omkring os, men jeg kan godt sådan tune det ud. Der er en kort periode, hvor det er godt. Og hvad er det så, du falder for ved ham i den her mand, som du også er lidt bange for? Evnen til at rumme hele mig. Alt det, han har set. Alt han... Altså sådan, at ikke nok med, at han stadig er der. Selvom han måske har set nogle sider af mig, jeg ikke selv er så glad for, så kan han også godt lide dem. Han komplimenterer dem. Altså det tror jeg er sådan en iboende mistillid til, at der er nogen, der vil nogensinde synes om de sider. Så for mig er det første gang, at jeg bliver grebet i dem. Men også, at der er nogen, der kan lide dem. Eller i hvert fald, hvad der føles som første gang. Så det var noget helt særligt. Altså, så du deler nogle ting med ham, som du måske ikke har delt med nogen før? Mm. Ja. Jeg tillader ham at komme sådan tæt på, lige så stille. Og hvad sker der så? Jamen, altså, i sådan hele det store billede, så på et tidspunkt, så de her ting, det viser sig, at han også godt kan kritisere dem helt vildt meget, og bruge dem lidt som våben mod mig, når vi bliver uvenner. Så hvad er det for nogle ting, for eksempel, hvis du vil komme ind på det? Jeg har for eksempel delt med ham sådan, at jeg har en ustabil relation til min far. At selvom jeg er voksen, og det har været sådan i mange år, så er det en usikkerhed i mig, at jeg har en far, som ikke er specielt tilvælgende, eller hvad man skal sige. Altså han er ikke sådan super glad for at være sammen med mig i sine handlinger i hvert fald. Hører næsten aldrig fra ham, og sådan en sorg, jeg har båret med mig. Nogle gange, så er min daværende kæreste sådan helt på min side i det, og andre gange, så kan han fortælle mig, at jeg ikke er noget værd, fordi ikke engang min far har lyst til at have en relation med mig. Altså sådan nogle ting. Eller det kunne være om andre familierelationer, der har gjort ondt. Altså hvad som helst, jeg har delt med ham af ting, der har såret mig igennem livet. Det er noget, han har været glad for at bruge. Så han bruger faktisk, altså hvad rummer han, der giver dig meget kærlighed, og så efter, så bruger han det mod dig. Mm. Hvis I diskuterer, eller... Lige præcis. Så sådan helt sikkert noget, der har kunne ramme hårdere, end hvis han havde kaldt mig en idiot. Altså sådan, han har helt sikkert brugt nogle ting mod mig, som han vidste har ramt mig. Begynder det forhold så at udvikle sig mere negativt? Mm. Det kommer lidt løbende. Altså de der røde flag, jeg samlede op på helt i starten, de kommer ligesom igen. Men der er et eller andet inde i mig, der har lært at vinkle det til sådan, ej, det er nok ikke så slemt. Det er nok mig, der overdriver. Det er nok meget normalt alligevel. Og alle sådan nogle tanker, der ligesom har talt til hans fordel. Men også har gjort, at jeg ikke har skulle tage stilling til det. Altså, fordi der var noget trygt og noget utrygt. Og det var meget nemmere at blive på den trygge side hele tiden. Det var rarere der. Det var ubehageligt på den utrygge side. Både i mit hoved og i den person, han var. Jeg tror, at jeg har behov for at vide, hvad du mener, når du siger, at der var den trygge side og den utrygge side. Altså den trygge side i forhold til, at du opførte dig ordentligt, eller den trygge side i bare at have et forhold? Jeg tror egentlig
begge ting på samme tid. Altså, der var trygheden var, at her var der et menneske, der elskede mig. Jeg elskede ham helt vildt højt. Troede jeg i hvert fald. På det tidspunkt. Og livet med ham var meget bedre, end livet havde været hidtil. Og han var sød og dejlig. Når han var god, så var det bare som om, at alt, jeg kiggede på omkring mig, havde glimmer på. Altså sådan helt vildt dejligt, lyserødt, varmt, alt det der. Og så var der den utrygge side, hvor måske var han ikke så sød alligevel. Måske var det bare en illusion, alt det trygge. Og hvordan skulle jeg klare den uden ham? Altså, livet var jo blevet så godt. Hvordan skulle jeg nogensinde kunne klare den nu, hvis jeg ikke havde alt det lyserøde og varme? Jeg hører det som om, at hans kærlighed kommer med en pris. Kærligheden, trygheden. Helt så klart. hvis du opfører dig, som han gerne vil have, så får du al den her kærlighed og varme. Ja. Men hvis der er et eller andet, så trækker han det, og så får du kritik. Så du ender med at måske tilpasse dig, gøre dig selv mindre. Helt klart. Og fordi så er du over der, hvor det bare føles dejligt. Ja. Fordi at det er så kæmpe en kærlighed, han har givet dig. At, okay, han må jo virkelig elske mig. Ja. Så må jeg jo bare lige presse mig. Lige give en lille smule her. Ja. Lige være lidt mindre. Lige præcis. Det der med sådan, at skulle passe ind i hans kasse. En anden ting, der også kørte rigtig meget i perioden, det var, at jeg havde jo holdt lidt på det der med, at sådan ville ham lige så meget, som han ville mig i starten. Og den, når jeg ser tilbage, tænker jeg, at det var fuldstændig sund fornuft. Lige at skulle sådan trække vejret og kunne følge med, og man har det tempo, man har. Men han fik det virkelig til at være et problem. Så jeg skyldte også lidt kærlighed til ham. Du var bagud på point. Ja. Og når han blev sur, jaloux, alle sådan nogle ting, så var det jo fordi, jeg havde været sådan i starten. Så han manipulerer dig og gaslighter dig? Ja, meget. Altså sådan rigtig meget. Så den sandhed, du oplever, det er ikke sådan tingene er. Det er hans sandhed, der er den rigtige. Lige præcis. For mange starter forståelsen af psykisk vold med en fornemmelse i kroppen, og senere får den ord som gaslighting, manipulation og narcissistiske træk. Det er vigtigt at sige, vi taler ikke nødvendigvis om diagnoser, vi taler om adfærdsmønstre. Narcissistiske træk kan vise sig som manglende empati, behov for kontrol, en oplevelse af altid at have ret, og en tendens til at vende ansvar og skyld væk fra sig selv. Gaslighting er en særlig form for manipulation, hvor den udsatte gradvist begynder at tvivle på sin egen oplevelse af virkeligheden. Man får at vide, at man overdriver, at man husker forkert, at man er for følsom, at problemet ligger i en selv. Over tid kan det få alvorlige konsekvenser, for når din oplevelse konstant bliver underkendt, begynder du at miste tilliden til dine egne tanker, følelser og grænser. Manipulation kan være subtil. Den kan komme forklædt som omsorg, logik eller jeg vil dig bare det bedste. Jeg vil bare hjælpe dig. Men fælles for den er, at magten langsomt forskydes, og at den ene partner mister sig selv, mens den anden bevarer kontrollen. Det er netop denne form for adfærd, som i dag kan falde ind under psykisk vold, hvis den gentages systematisk og er nedbrydende. Det er derfor, det er vigtigt at tale om psykisk vold, og at psykisk vold ikke handler om svaghed. Den handler om dynamikker, der kan ramme hvem som helst. Jeg er lidt nysgerrig på, hvordan man opfører sig rigtigt, og hvornår man ved, hvornår man opfører sig rigtigt i det her forhold med ham. Altså, hvis vi tager ikke i den konkrete periode, men generelt i forholdet, så var det, at ikke gøre sig specielt pæn, ikke gøre noget ud af sig selv, til andet end for ham. Ikke snakke med nogen mænd, finde arbejdspladser, der har kvinder, og så ellers bare lade ham gøre sin ting, uden at blande sig for meget. Man skal altid tage telefonen, når han ringer. Hvis du laver noget uden ham, skal du dokumentere, hvad du laver, sådan så han kan se, at der ikke er nogen andre mænd.
Han facetimede tit, der skulle jeg tage den. Og ellers så blev han rasende. Hvordan dokumenterede du det ellers? Tog billeder, sendte til ham. Hold da op. Ja. Meget kontrollerende. Ja, så både kontrol, manipulerende, gaslighting, men i starten lovebombing. Ja. Altså, meget sådan narcissistisk. Meget. Altså, jeg tænker også, at han er psykopat. Altså, Ja. helt sikkert. Det er jeg ikke et sekund i tvivl om. Hvad sker der så efterfølgende? Ja. Altså, jeg har virkelig tænkt meget over efterfølgende, sådan, hvordan han formåede at komme så hurtigt ind i mit hoved, fordi jeg kunne ikke overhovedet se, at det foregik. Jeg vidste godt, at han havde nogle af de her sider, hvor at han virkelig var altså super narcissistisk og manipulerende og alt det her, men jeg kunne ikke sætte en finger på, hvad det havde gjort ved mig. Altså, jeg kunne ikke se det. Jeg følte stadig, at jeg var den samme. Og så jeg tror, at jeg sidder stadig nogle gange tilbage og tænker sådan, hvornår fileren startede det her? Altså, hvornår var det, han begyndte at være så manipulerende, at han kunne nå så langt ind? Fordi det, der sker, det er, at der foregår alt det her psykiske, som han har kørt lige fra starten. Jeg kan ikke huske, hvad det var, der udløste, men der er på et tidspunkt, hvor at vi er i sengen, og så prøver han at skubbe mig væk. Og da jeg ikke sådan reagerer ret hurtigt, så sparker han mig lige i, kravebenet. Og der kan jeg huske, at jeg blev sådan fuldstændig paf, og var sådan, hvad fanden foregår der? Og der sagde jeg til ham, at du skal bare vide, at hvis du nogensinde gør det her igen, sådan noget fysisk, og nu bliver jeg helt rørt. Okay. Men sådan, så går jeg. Men det gjorde jeg ikke. Altså, jeg blev der alt for længe. Hvordan reagerede han, da du sagde det til ham? Det kan jeg faktisk heller ikke huske. Tak. Men altså, det var bare starten på den fysiske del også, som siger noget om, hvor kraftigt psykisk manipulation er. Fordi jeg tror, at vi alle tre, der sidder her, aldrig kunne finde på, eller aldrig vil igen være sammen med en, der gør dig fysisk fortræd, fordi det bliver så tydeligt, at han gør dig fortræd. Men det psykiske, det er det, der skræmmer mig. Jeg har også oplevet det, hvor der bliver taget en lille bid, men kæmpe forståelse i starten. Men der går lang tid, før man opdager, hvor er jeg selv henne i det her? Altså, hvem er jeg nu? Hvorfor har jeg gjort mig selv så lille? Ja. Så og det er jo der ikke noget, ingen, der vil have mig, eller hvad det nu kan være. Hvor skal sådan en som mig gå hen, der tillader det her? Ja. Fik du det sådan, som om, at dit selvværd, at han kørte på din måde at se dig selv på, så du ikke kunne komme væk? Jeg kunne slet ikke, på det tidspunkt kunne jeg slet ikke tænke den sætning. Altså, jeg kunne tænke, at jeg intet værd. Det var det, der gik igen. Altså sådan igen og igen hele forholdet. Jeg er ikke noget værd. Der er ikke nogen, der vil have noget at gøre med mig. Men det var ikke sådan, jeg tænkte, ej, han nedbryder mig. Det er ham, der ødelægger mig. Eller det er helt sort på hvidt tydeligt for mig nu. Men det var det ikke imens, fordi jeg kunne ikke mærke det. Og jeg kunne ikke bruge andres eksempler på, at sådan en type adfærd, han har. Det er det, der sker mod dig. Det var slet ikke det samme i mit hoved der. Det er som om, jeg ikke var i stand til at sidde og tænke, at der er en eller anden sammenhæng mellem mit dårlige selvværd og ham. Siger han nogle ting til dig, der gør, at du føler, at du ikke er værd? Ja. Hans største drøm var, at vi skulle have et barn. Og jeg havde egentlig aldrig tænkt, at jeg skulle have børn.
Så den dag, jeg ligesom kommer til ham og siger, nu tror jeg faktisk, jeg er klar til det, det var rigtig stort for mig. Altså kæmpestort, fordi ikke nok med, at det var sådan et eller andet forsøg på at redde en eller anden relation mellem os, eller hvad filen det nu var, så var det også et helt vildt kapitel for mig, fordi det var en ting, jeg aldrig tænkte, jeg skulle. Og der havde han en eller anden forventning om, at det skulle ske sådan, bum, så er du gravid. Og det gjorde det ikke. Heldigvis. Altså virkelig heldigvis. Men det var sådan en ting, han brugte mod mig. At jeg var ikke noget værd, fordi jeg kunne ikke engang finde ud af at blive gravid. Hvad skulle man med sådan en som mig? Hvor langt er vi inde i forholdet nu? Jeg tror, at vi er måske et halvt år inde i forholdet eller noget. Altså, Fra I bliver kærester, eller fra I møder hinanden? jeg tror fra, vi bliver kærester. Ja. Cirka. Så det er virkelig, virkelig fart på. Og jeg er bare helt fuldstændig forhippet på, at vi skal være sammen resten af livet. Lovebomber han der stadig der? Jeg tror, man skal tænke det lidt mere som sådan en cirkel. Ja. Altså sådan, der er... Jeg har, gået i forløb hos Danner, og snakket med Lev Uden Vold, og nogle forskellige organisationer eller noget til sådan at forstå alt det her vold. Og der snakker de om sådan en cirkel, hvor man skal tænke, at der er en rød, gul og grøn fase. Den røde, det er når det er aller værst. Det er der, hvor at alt brænder på. Der er masser af vold, der kører der, og du har det bare så dårligt. Og så lige efter den, så kommer der en grøn fase, og der er alt bare så godt. Det står i så stærk kontrast. Og når det lige er gået fra at være så dårligt, til at blive den der lyserøde sky, hvor alt bare er virkelig fantastisk, så kan man slet ikke forstå, at det er det samme menneske. Man kan ikke overhovedet se det for sig, at det skulle ske igen. Vi er så stærke, når vi er sammen. Der kan vi styre hele verden. Altså, vi har det så godt. Alt spiller. Jeg har aldrig været så lykkelig. Og så lige så stille, så rører du ned i sådan en gul fase, som er, at nu begynder det sådan at krakelere lidt. Og vi begynder måske at have lidt diskussioner og sådan noget. Og så når de bliver stærke nok, og når man ikke tilpasser sig nok, så rører vi ned i den røde. Den model, Rose beskriver, kaldes trafiklysmetoden. Metoden bruges til at skabe overblik over adfærd og mulige risici i relationer. Den opdeler adfærd i 3 niveauer. Grøn, som dækker over tryg og acceptabel adfærd. Gul, som omfatter problematisk eller grænseoverskridende adfærd. Og rød, som beskriver truende, voldsom eller fysisk voldelig adfærd. Trafiklysmetoden anvendes som et redskab til at genkende faresignaler og vurdere, hvornår en situation bevæger sig fra utryghed til egentlig fare. Vold i nære relationer begynder ofte med psykisk vold. Den er sjældent tilfældig, men systematisk og velovervejet. Gennem nedgørelse, kontrol og uforudsigelig adfærd nedbrydes kvindens selvværd gradvist. Hun bliver usikker på sig selv og på, hvad hun kan forvente. Sporadiske tegn på omsorg eller ømhed fra mandens side kan øge forvirringen og binde hende yderligere til relationen. Voldsspiralen er en model, der beskriver, hvordan vold i nære relationer typisk eskalerer over tid, hvor den voldsudsattes grænser gradvist nedbrydes. Spændingsfasen. I denne fase opbygges spænding. Manden bliver irritabel, vred og kontrollerende. Han kan give kvinden skylden for konflikter, stemningsskift, trusler, psykisk vold eller mindre voldsepisoder kan forekomme. Kvinden forsøger ofte at tilpasse sig, undgå konflikter og glatte ud i håbet om at genskabe ro. Spænding kulminerer i et voldsudbrud. Volden kan være psykisk, fysisk eller begge dele. Udbruddet opleves ofte som pludselig og uforudsigeligt for kvinden, selvom det er kulminationen på en længere optakt. Fortrydelsesfasen. Efter voldsudbruddet følger ofte en fase præget af anger. Voldsudøveren kan undskylde, vise omsorg og love forandring. Frygten for at miste partneren er ofte fremtrædende. Denne fase kan skabe håb hos kvinden og bidrage til, at voldsspiralen gentager sig. Nu nævner du vold. Så jeg tænker, det er ikke sluttet med det spark.
Nej, absolut ikke. Altså sparket, det var sådan starten på, at den del også var der. Jeg har oplevet nogle sådan voldsomme ting, sådan noget med at blive taget fat i, og sådan noget. Og så har jeg oplevet nogle meget voldsomme ting, som at han har banket mit hoved ned i gulvet, så jeg fik et kæmpe blåt øje. Vil du ikke gå lidt ned i den episode? Jo. Det er en periode, hvor at jeg studerer på det her tidspunkt. Jeg er i praktik, og jeg skal ud og møde mennesker hver dag. Af en eller anden årsag, som jeg ikke kan huske, bliver vi uvenner. Og jeg formår, nu lyder det som om, det er min skyld. Det er det ikke. Det var ham, der gjorde det. Men jeg formår enten at stå på min ret, eller få pisset mig af på en eller anden måde. Og der ender det med, at han får fat i mig. Han lægger mig ned. Jeg har ansigtet ned mod gulvet. Sætter sig oven på mig. Og holder mig fast. Og så tager han fat i mit hoved og banker det ned i gulvet. Hvad tænker du der? Det er sådan en meget mærkelig følelse, fordi det gør ondt. Og så tænker jeg, hvad skete der? Og så kigger han på mig. Så er han sådan, det er okay. Der er ikke sket noget. Og så er jeg sådan, få noget is på, det er en rigtig sød hen til mig. Altså, det var virkelig sådan, nu, så, du er okay. Som om du var en ups, Ja. du var faldet. Ja, eller som om, at det ikke var noget særligt. Og så morgenen efter, der synes jeg, at mit øje virker hævet. Og jeg spørger ham sådan, hey, kan man se noget? Og det siger han, det kan man ikke. Og da jeg ser mig i spejlet, der er jeg helt hævet og helt blå. Altså, men han mente ikke, man kunne se noget. Mente han så, at du godt kunne gå ud af døren? Mm. Så jeg kommer afsted og ser de her 5 kvinder, jeg er i praktik med. Og der skal jeg finde på en løgn om, hvad der er sket. Og vi alle har hørt den. Jeg gik ind i en dør, så jeg må komme med en eller anden længere hvid løgn, der bare er helt til grin med. Sådan, vi sådan sloges lidt for sjov, kildede hinanden, og så faldt jeg ned af sofaen. Haha. Så det blev fortællingen. Sådan, det griner vi lidt af, og det er ikke fjollet. I den her periode, altså sådan en blåt øje, det bliver i 14 dages tid eller noget. Der ser jeg ikke noget familie. Og jeg går rundt og bliver også en lille smule betaget af det faktisk. At sådan, det ser faktisk også lidt sejt ud. Jeg ved, hvad folk tror, der er sket, når de ser mig. Det er en meget mærkelig reaktion, synes jeg, også imens. Og især nu, og jeg har faktisk ikke dykket så meget ned i, hvad filen det gik ud på. Men jeg mødes med min veninde, fordi min daværende kæreste, han skal på et eller andet business trip. Og så mødes jeg med min veninde en aften, og vi går ud og drikker nogle øl, og sådan jeg har advaret hende at sige, bare lige så du ved det, så har jeg faldet ned af sofaen, jeg har et blåt øje. Og så som aften skrider frem, og jeg ligesom skal dokumentere alle de her ting. Så Altså over for ham? Ja, sende billeder, FaceTime, alt det der. Skriver også til ham, hey, nu er der lige nogle fyre, der har sat sig ved det samme lange bord som os. Du skal bare lige vide, at hvis de snakker til mig, så skal jeg nok være ordentlig. Altså, sådan nogle ting. Så på et tidspunkt siger hun til mig, da aftenen lakker mod ende, at hun godt kunne have mistænkt, at det var ham, der havde slået mig. Og der kan jeg bare ikke holde det tilbage. Og det er hende, der sådan får mig til at bryde stilheden her. Og få fortalt hende sådan, at det foregår. Det var en helt vildt god ting. Det er første gang, du deler det. Mm. Ja. Hvordan reagerer hun? Hun reagerer virkelig godt. Hun er fuldstændig
klar i mailet om, at det skal ikke foregå. Det må ikke ske, det fortjener jeg ikke. Men hun har ikke så travlt med, at hvordan skal vi få det ud nu? Hun er sådan, jeg ved godt, du tager hjem til ham igen. Jeg ved godt, at jeg ikke kan overbevise dig om noget. Men jeg er her. Og hende og så en anden veninde, som jeg også delte med tiden, det blev ligesom mine mennesker. Jeg sådan kunne ringe til, når det brændte på. Med tiden ringede jeg også til dig. Hvordan reagerede jeg? Du er mere handlekraftig. Men du var rigtig god til at virkelig sådan være den stemme, der sagde det modsatte af, hvad han sagde. Også fortælle mig, at det ikke var mig, der var skør. At det var ham. Hvad sker der så? Min ene veninde, hun rydder et værelse og får en seng der. Og der står nogle ting. Ved han, du har fortalt det? Ja, det ved han. Han ved, altså han taler med på, ja, der er nogle usunde dynamikker her. Han snakker også med på, at han godt vil have noget hjælp til det og sådan. Men han gør ikke noget. Jeg tror, han købte sig noget tid der. Og bor I sammen på Frederiksberg på det her tidspunkt? Vi flytter fra Frederiksberg på et eller andet tidspunkt. Og så flytter vi til Lars Bjørnstad. Og bor der. Og der ender jeg faktisk til dig, der hjælper mig med at flytte mine ting derfra. Og så er det, min veninde har værelse til rådighed. Så jeg bor ligesom hos min veninde, og så bor han alene tilbage. Og så skal han flytte derfra til Amager. Og der ender jeg faktisk med at flytte med igen. Så selve den livssituation var jo også kaotisk. Hvordan kan det være, at du flytter med, hvis du på daværende tidspunkt egentlig er måske mere realistisk omkring, hvad der foregår i det, du har talt med andre? Jeg flytter med, fordi det var en midlertidig situation hos min veninde. Det var sådan en, nu skal vi lige have dig på fod igen. Og så tror jeg, at så snart jeg ligesom er i hans varetægt, så har han mig. Så kan han være en endnu så idiot. Men så snart jeg sådan har en fod ude, så ved han godt, at nu skal han være så sød, han nu kan være, ikke? Så der er lovebombing igen. Ja. Og sådan mere mild. Og jeg har altid et sted, jeg kan stikke af. Altså han opdager jo også, at jeg faktisk går og har et andet sted at være. Når han er på sit værste, ikke? Hvad sker der så herfra? Hvad gør, at du ligesom opdager, at du ikke skal være i det? Snak med mine veninder løbende. Snak med dig løbende. Det gør, at jeg sådan lige så stille forstår, at det er ude for normalen, det her. Altså det her, det er ekstremt, men også, at jeg ikke er fuldstændig ødelagt. Jeg har jo de her mennesker, der er her. Jeg har delt det her med dem. De er her. Så det er den ene del. Jeg tror, den anden del er, at det begynder... Jeg havde en idé om, meget i starten, at han faktisk var i stand til at se, når folk løg. Altså fuldstændig overbevist om det. Jeg troede nærmest, han kunne trylle. Altså sådan læse tanker. Jeg troede et eller andet. Det lyder helt sygt. Men jeg var virkelig overbevist, fordi der havde han bildet mig ind, at han var sikker, han kunne se sådan et eller andet bestemt lys om en. når man løg. Eller når han kunne... Måske var det ikke en løgn, men måske var det mere sådan, nu holder du noget tilbage, eller altså sådan nogle ting. Og det gik op for mig løbende, at det kan han ikke. Jeg kan huske, at jeg begyndte sådan, lige så stille nogle gange også lige at snakke med nogle venlige kollegaer. Altså som om jeg havde brug for en anden mandlig karakter til sådan at vise mig, at jeg ikke var ødelagt, at de stadig godt kunne finde mig interessante. Så det skete. Veninder og familie skete. Og så ender det faktisk i en politianmeldelse. Vil du fortælle om den episode, der førte til politianmeldelsen? Der er vi flyttet sammen på Amager.
Vi har et kæmpe skænderi, og min daværende kæreste, han har et barn, som han har nogle dage, nogle gange. Og det var der nogle naboer, der havde bemærket, at der var et barn. Så en dag, da vi skændes, så kommer politiet ud og afhører og kigger efter, om der er et barn i fare her. Og det tror jeg virkelig var sådan... Det er godt nok sindssygt at se blå blink komme, og man selv er involveret. Og der sagde jeg ikke noget til politiet. Jeg blev sat ned og spurgt, slår han dig? Altså, hvor jeg var sådan, nej, det gjorde han ikke. Der tror jeg, det var sådan meget tydeligt for mig, at jeg sidder og lyver over for politiet lige nu. Sådan, der er et eller andet helt skævt. Og så tror jeg faktisk, det gav mig en følelse af, sådan, nu ved jeg, at jeg mødte en kvindelig politibetjent, der fortalte mig, satte mig ned og sagde sådan, ja, vi kan hjælpe dig. Hvis du siger, han slår dig, kan vi hjælpe dig. Godt så ved jeg det. Og så nogle uger senere, der har vi, det hans fødselsdag, og vi er ude og fejrer det, og vi har haft sådan en morgen, hvor jeg ikke vidste, hvor han var henne, da jeg vågnede. Jeg troede, jeg skulle stå med morgenmad klar, og jeg anede ikke, hvor han var, og jeg kunne ikke få fat i ham. På det her tidspunkt, der var jeg også blevet rigtig jaloux, og virkelig en dårlig side af mig selv. Så jeg ringer omkring 300 gange, og er ude og lede efter ham ude på gaden. Totalt fjollet. Så det er ligesom sat tonen for sådan, det her kan han gøre. Jeg havde fået seriøse konsekvenser, hvis jeg havde opført mig på samme måde. Så på det her tidspunkt, der er sådan, den her ubalance er også for sindssygt. Der er nogle ting, der er gået op for mig, der er sådan, det her, det er faktisk ikke i orden. Så jeg er på en eller anden måde ved at finde min stemme igen. Og så er vi ude og fejre ham senere. Og så møder vi nogle af hans venner. Og der sidder han og kalder mig et navn på en kvinde, han har datet for 100 år siden. Altså, Gud ligner faktisk lidt hinanden. Og kalder mig for hendes navn. Og det var bare så pinligt at sidde foran hans venner og blive gjort til en eller anden kvinde fra hans fortid. Altså her sidder jeg og mig og bliver snakket sådan til, og der er jo ikke noget i vejen med, at han har datet andre. Det var bare virkelig provokerende, fordi jeg ville aldrig kunne gøre det samme til ham. Og fordi det var en måde, han hang mig ud på. Han fik reduceret mig til en eller anden ligegyldig. Hun gjorde dig til grin. Ja, virkelig. Og så på vejen hjem, så bliver jeg rigtig træt af ham. Og vi bliver sådan uvenner, og han går op i forvejen i lejligheden. Der står jeg lige og sådan sunder mig, ryger en cigaret, kommer op, og så bliver han rasende. Jeg formår faktisk også at få sagt til ham, sådan, jeg kan mærke, at jeg er færdig her. Altså sådan, jeg gider ikke mere, jeg gider ikke kæmpe. Og så prøver han sådan at få nogle reaktioner ud af mig, og jeg tror, han har rigtig svært ved at bare lidt sådan en klud, der hænger i hans arme sådan. Og han prøver at få noget ud af mig. Du prøver at blive en klud. Ja, jeg har givet op, jeg har ikke mere at kæmpe. Hele min krop er bare sådan, jeg kan ikke mere. Fordi sådan, nu bliver der et kæmpe skænderi, jeg kan faktisk slet ikke tage det. Jeg tror, i sådan manglen på at få en eller anden gejst, eller nogen vrede, eller en eller anden reaktion ud af mig, så begynder han sådan at tage fat i mig. På et tidspunkt sætter han mig ind i et skab, og så kan jeg ikke huske, hvad det er, der sådan sætter ild til det hele. Men han, på et tidspunkt, der begynder han at banke mit hoved ind i væggen. Vi er inde på soveværelset her, han banker mit hoved ind i væggen, og så kan jeg mærke, sådan, nu er han rasende, og nu skal jeg bare komme væk. Og så låser jeg mig ud på badeværelset. Han begynder at sidde og rode min telefon igennem. I løbet af det her skænderi, der begynder han at sidde og kigge igennem, fordi så må der jo være en anden. Det må være derfor, du er færdig med det her. Der må være en anden. Og han begynder bare at kigge alt igennem. Så da han bliver sådan vred, og jeg prøver at låse mig ud på badeværelset, der
der begynder jeg at blive rigtig bange, fordi der er bare terrassegulv og fliser, og håndvaske og porcelæn, og altså sådan, jeg skal ikke være herude lige nu, når han er i det her humør, fordi så er jeg ikke sikker på, at jeg klarer den. Og så bliver det en kæmpe kamp for mig at komme ud, og jeg sådan, altså, jeg bruger alle mine kræfter, jeg har. Alle mine kræfter. Fordi jeg skal ud af den her lejlighed, og jeg kan godt mærke, hvis jeg har været utryg før, så det her menneske, jeg ser lige nu, med de her øjne, at den her vrede, sådan, jeg er ikke helt sikker på, hvor galt det går den her gang. Sådan, det har aldrig været, men her, det var virkelig sådan et helt nyt niveau. Og jeg tænker, jeg skal have min telefon. Altså, jeg skal ud. Jeg skal i hvert fald ud. Jeg skal også helst gerne have min telefon, fordi jeg skal ringe til politiet nu. Og jeg har undersøgt, hvordan man får fat i den der overfaldsalarm på telefonen. Men jeg panikker, og jeg kan slet ikke huske, hvad det er, jeg skal trykke på. Sådan, så jeg prøver ligesom at krænge telefonen ud af hånden på ham, og så prøver jeg at lave det der tryk imens. Jeg prøver at krænge den ud, samtidig med, at jeg bare kæmper for at komme sådan, jeg skal op og stå, jeg skal ud af den dør, og jeg ender med at bide ham i hånden, så hårdt jeg overhovedet kan. Så han slipper faktisk den der telefon, og bliver sådan rystet over, at jeg har bidt ham, tror jeg. Og så, da jeg løber ned ad trappen, der har jeg adrenalinen helt højt. Jeg får det nærmest også nu, når jeg snakker om det. Og da jeg bliver stillet videre til politiet, så er der aldrig nogen, der tager den på den anden side. Den går bare i sort, eller sådan. Så jeg må lægge på, og så må jeg ringe igen. Og så får jeg heldigvis fat i politiet den her gang. Og der er jeg så meget i panik, at de ikke kan forstå, hvad jeg siger. Og mens jeg står og har det her telefonopkald, der er jeg løbet ned på gaden, og ved ikke, om han er sådan lidt på vej efter mig, men jeg ved heller ikke, hvor løber man hen, når man også godt vil have, at politiet kommer ud til en, og jeg kan høre sådan vinduer begynder at åbne. Og så ser jeg en mand, der er ude og gå tur med en hund, som heldigvis også ser mig. Politiet siger sådan, prøv lige at få ham til at snakke ind i røret, og han kan så forklare, hvor vi er, og venter sammen med mig, indtil politiet kommer. Og jeg bare husker, jeg sagde til ham sådan, men hvis min ekskæreste kommer ned ad trapperne, så please bare løb alt, hvad du kan. Fordi jeg kan ikke overskue, at der skal gå en vrede mod ham, der hjælper lige nu. Og så kommer min ekskæreste heldigvis ikke ned. Og politiet kommer, og der kan jeg huske, at jeg havde sådan virkelig meget lyst til et kram. Jeg havde lyst til, at de skulle kramme mig, men det kan de selvfølgelig ikke. Men sådan, at det var virkelig sådan helt underligt for mig at være så oprørt, og ikke få sådan kram og kærlighed på den måde. Men de er rigtig gode. Det er 2 mænd, der kommer ud, og den ene går op i lejligheden, sammen med, så kommer der et hold politibiler mere. Og jeg bliver sat ind i en anden politibil, og bliver så sådan for ro på, og han er virkelig god. Og ham politimanden siger, at det var flot. At det var flot, jeg ringede. Der gik det op for mig sådan, okay, det her bliver en hård kamp. Altså det her, det bliver starten. Det er okay, du må gerne blive rørt. Tak. Partnervold lever ofte i det skjulte. Skyld og skam gør volden til offerets største hemmelighed. I Danmark værner vi stærkt om privatlivets fred. Nogle gange så stærkt, at vold bliver gjort til noget privat, men vold er aldrig en privat sag. Det er også derfor, at vi har underretningspligt. Fordi vold i nære relationer angår os alle, som samfund, som medmennesker og som vidner. Ifølge Maryfonden og FN's verdensmål har det internationale samfund forpligtet sig til at styrke kvinder og pigers rettigheder, trivsel og sundhed. Det indebærer også at bekæmpe vold mod kvinder og piger. For ulighed mellem kønnene og negative sociale normer skaber grobund for kønsbaseret vold. Og selv i lande som vores, hvor ligestilling ellers står stærkt, er volden langt mere udbredt, end mange tror.
En ny undersøgelse fra Justitsministeriet viser, at omkring 50.000 danskere i 2023 angav, at de havde været udsat for partnervold inden for det seneste år. Tallene dækker primært over fysisk vold, som slag, spark eller anden direkte fysisk skade fra en partner. Men vold stopper ikke der. Den seneste danske undersøgelse viser, at hver 20. kvinde inden for et år har været udsat for mindst én form for partnervold. Og i Mary-fondens undersøgelser indgår også psykisk vold. Den usynlige vold. Den, der ikke efterlader blå mærker, men som kan være lige så nedbrydende. Kontrol, nedgørelse, trusler, isolation. Vold, der er svært at definere og endnu sværere at bevise. Det bliver starten på et kapitel, et nyt kapitel i dit liv. Bliver han anholdt? Ja, han bliver taget i detentionen over natten. Jeg bliver taget på skadestuen og bliver undersøgt for, at man kan se sådan overfladisk, at jeg har fået nogle rifter og nogle lusinger og sådan, men der er ikke noget sådan hjernerystelse eller tegn på det. Og min veninde kommer derud. Jeg bliver også afhørt. Hun kommer derud, og vi tager så sammen hjem til en tredje veninde, sådan, så når han bliver lukket ud af fængslet, så kan han ikke finde mig. Og så morgenen efter, så ringer jeg til dig som den næste. Fordi vi skulle ses. Og jeg kommer så hjem til dig. Og det er som om, det er sådan, jeg var fuldstændig i chok aften før, og her, den her dag, der rammer det. Og så er det egentlig der, det starter med sådan, at nu skal jeg ligesom grave min vej tilbage til mine forældre, mine søskende, resten af mine venner, som ikke lige har forstået, hvad der egentlig er foregået i den her periode. Bliver han sigtet? Ja, han bliver... jeg anmelder ham, og han bliver sigtet, og han bliver også dømt. Så det er rigtig godt. Og hvad bliver han dømt for? Han bliver dømt for vold mod mig. Det er jo ikke mig, der laver søgsmålet, men hele retssystemet, sådan staten, der laver søgsmålet, og han får 180 timer samfundstjeneste. Så får han en betinget dom, så han skal ikke ind og sidde. Og den dom, den var et år. Så det vil sige, hvis han overtræder regler der, så er det ind og sidde med det samme, ikke? Og så skal han betale sagens omkostninger. For mig var det sindssygt vigtigt, at han blev dømt. Og der var også en psykisk del i det, han blev dømt for, hvilket faktisk var det, der betød mest for mig. Men når det er sagt, så synes jeg, at straframmen på det her er sådan helt væk. Altså hvis han klemte ballerne sammen, kunne han klare det hele på et år. Altså det er 14 dage samfundstjeneste. Det kan man også klare rimelig hurtigt. Er der nogen erstatning? Nej. Så hvad har prisen været for dig? Det har været en lang proces af psykisk bearbejdelse. Det har været en PTSD-diagnose, som stadig plusser op. Det har været sådan mistillid til relationer, der egentlig skal gøre en godt. Og det har været at skulle forklare samtlige mennesker, at man ikke er dum eller naiv eller skyldig i at blive udsat for vold. Selvom det er psykisk og fysisk. Og selvom det er en kæresterelation. Så jeg synes, det har haft enorme konsekvenser. Men også lærerige. Men det vil jeg ikke være så taknemmelig for. Egentlig. Fra hans side altså. Det er ikke en gave, han har givet mig. Det er noget, jeg selv har skabt. Af det efter. Følte du noget skyld? Ja. Det tog mig faktisk noget tid. Da jeg kom ud af det her forhold, der havde jeg faktisk nogle måneder forinden skrevet til
hedder Sig det til nogen. Det er noget, Danner har, det er et tilbud. Dem havde jeg skrevet til, og der var ventetid på. Så jeg var stadig i forhold med ham, da jeg skrev til dem. Det var apropos der med at begynde at finde sin stemme. Jeg har også haft snakket med dem i telefonen, og de havde så tid, så nogle måneder efter. Så jeg startede et forløb derinde, der tror jeg havde 20 samtaler. Virkelig godt forløb, og det er jeg så glad for, at jeg gjorde det. Men det var først ret langt inde i det forløb, at jeg begyndte at føle skam og skyld. Og min første følelse var sådan, at nu skal jeg bare redeeme mig selv og blive stærk. Og det var først, da jeg ligesom havde et knæk oven på det, at jeg begyndte at få lidt ro på og sådan virkelig mærke mine følelser. Og der var rigtig meget skam og skyld. Det er der stadig. Men hvad, set fra et perspektiv, jeg har ikke været udsat for fysisk vold på den måde, som det forhold, du har været i. Hvad handler den skam og skyld om? At tillade sig selv at lade nogen gøre så onde ting med en. Handler det om for mig, at jeg har tilladt et menneske at være så grå og udviske mig så meget, at det også har fyldt i mine nære relationer til andre folk. At jeg var klar til nærmest at afskrive alt, for det er en kæmpe idiot. Altså, meget skam over det, synes jeg. Nu spørger jeg bare... Spørg løs. Ja, men faktisk så har jeg faktisk lidt lyst til at spørge, siden du spørger Rose om det, er det så fordi, at du kender den følelse? Skyld og skam? Ja, i et forhold? Ja, det har jeg. Jeg er som ung, det var helt ung. Starten af turen, der havde jeg også en, der var voldelig over for mig. Og der kan jeg huske, at der var jeg jeg følte skam for at ikke gå første gang, men gå tilbage. Og så har jeg også prøvet som voksen for nylig at være sammen med en, der også havde nogle narcissistiske tendenser. Og ligesom lade mine grænser udviske og miste mig selv. Og man bagefter sidder der og tænker, jamen, hvordan? Altså, du er stærk. Du er stærk, og hvordan kan det lade sig gøre? Og det tror jeg, det er sådan noget, man skal komme over, den skam og skyld, for det er jo ikke ens skyld. Man skal ikke skamme sig over det. Man har været over for et menneske, som er så dybt manipulerende, kontrollerende, og så god til at lovebombe dig, at du simpelthen bliver forvirret. Ja. Så man mister jo lidt sig selv, men bagefter så som, hvornår var det, hvorfor opdagede jeg det ikke? Og så begynder man at se lidt længere tilbage, og se de red flags, men man så dem ikke nødvendigvis første gang, eller så var det bare så godt lige efter, at den der lille episode, eller det var en stor episode, men den blev til en lille episode, fordi så, vi har det jo godt. Og når jeg så er jeg under gulvtæppet med den, fordi nu har vi det jo godt. Ja, det er virkelig rigtigt. Det er også, jeg synes, det er så ærgerligt at sidde og føle mig skamfuld over det. Fordi det burde jo ikke sige noget om mig, at han vælger at gøre, hvad han gør. Det burde ikke sige noget om mig. Højst sandsynligt er du meget empatisk, og meget kærlig, og meget sød. Så han bruger det imod dig, at du tror på det bedste. Ja, helt klart. Helt klart. Det er bare, jeg tror nogle gange, jeg får sådan lyst til også at tage det op i sådan samfundsregi. Hvor er det ærgerligt, der stadig er et billede af, at man er svag. At hvordan kan sådan en sød pige som dig dog falde for sådan en idiot? Hvordan kan sådan en stærk en som dig med ben i næsen falde for det? Altså, det er så ærgerligt, fordi det vil gøre virkelig meget for mig, hvis der ikke var den tese. Jeg er sådan lidt nysgerrig på, hvad skete der efterfølgende? Altså, hvilke ting gjorde du? Og gjorde du noget efterfølgende, som
kunne hjælpe dig på vej til at finde dig selv igen? Jeg havde det forløb der, igennem sige det til nogen. Det var virkelig vigtigt for mig. Altså jeg vidste ret hurtigt, at jeg skal have nogle professionelle til at hjælpe mig. Altså den her, den knækker jeg ikke selv. Sådan, der skal være nogen, der forklarer mig, hvorfor det her skete. Også for at stoppe med at bebrejde mig selv så meget. Altså, det kan også godt bare være tilfældigt, at man møder sådan en her idiot. Altså, det kan virkelig også godt være, at jeg bare var rigtig uheldig. Det kan godt være, at det ikke handlede så meget om mig. Det havde jeg brug for at høre. Så begyndte jeg at træne. Det er noget, jeg aldrig har gjort. Det betød vildt meget for mig at blive stærk lige pludselig. Det at gøre noget, der var godt for mig, og bruge det mentalt. Altså, have nogle aggressioner, der kom ud på den måde. Det havde jeg virkelig brug for. Endorfiner, alt sådan noget. Og så tror jeg også, det var med til at give sådan en struktur på. Altså, det blev meget hurtigt også sådan meget festligt for mig efterfølgende. Jeg gik virkelig meget ud, og havde det rigtig sjovt. Det havde jeg også brug for. Men det var også lige med til at give en lidt sundere måde at dele med tingene på, end at det hele var fest og farver. Altså træningen? Ja. Ja. Hvor lang tid er det siden nu? Til mig er det 5 år siden. Har du hørt fra ham siden? Ja, altså, det var sådan, at jeg flyttede fra ham samme aften, det hele skete. Vi var en hel flok fra familien, der var hjemme og hente mine ting. Det her skete lørdag. Tirsdag var vi hjemme og hente alle mine ting i lejligheden. Og så blev jeg anbefalet fra politiet, at du bliver nødt til at sætte en streg i sandet. Skriv, at nu må han ikke kontakte dig mere. Han vil ikke opsøge dig. Men det gjorde han. Så blev han ved med i et par måneder, indtil vi fik en besked på e-boks. Jeg går ud fra, at han også fik den, med at politiet ville rejse sigtelse mod ham. Så stoppede det. Og så kan jeg være uheldig at rende ind i ham i ny og næ. Men jeg har kun oplevet en gang, at jeg er sikker på, at han har set mig. Ellers har jeg set ham, hvor jeg ikke ved, om han har set mig. Hvad sker der, når du render ind i ham på gaden? Altså, det skal siges, at jeg ser ham inde i mit hoved dagligt. Nogle gange så ser jeg et menneske, og tænker, det er ham, og så kigger jeg en ekstra gang, og så lignede det ham overhovedet ikke. Altså, det sker gerne flere gange dagligt. Så når han så rent faktisk er der, så er det som om, at alt går i stå. Sidst jeg så ham, der følte jeg, at jeg bare var begyndt at smelte nærmest. Altså sådan alt trak bare helt ned i mig. Og så begyndte jeg faktisk at græde. Fik du tilhold imod ham? Nej. Jeg begyndte at føre en logbog, blev anbefalet om sådan, nu er der et skjult nummer, der ringer igen. Nu står han her, nu gør han det her, og skrive klokkeslæt og det hele. Men altså, man skal virkelig samle til bunke. Også der fik jeg ved af politiet, du kan sagtens prøve, men du kommer ikke til at lykkes med det højst sandsynligt. Fordi det er åbenbart meget adfærdsbegrænsende. Sådan at få et tilhold. Men det kan man jo også vente om at sige, det var det. Og er det faktisk til det stadig for mig. Er der nogle andre ting, du gerne vil dele, du ikke føler, du er kommet omkring? Jeg tror, at for mig hjalp det at både tænke sådan, hvad kan jeg personligt selv arbejde på, så også kigge lidt på den måde, vi som samfund sådan håndterer det her. Fordi den her gruppe mennesker, der er meget voldelige og manipulerende. Og jeg ville synes, det var virkelig rart, hvis der kom lidt flere, lidt bedre håndteringer af de her personer. Altså, som bliver udsat, altså offeret, eller offeret, men også personen, der udsætter folk for det her, fordi de er ret syge. Jeg synes for eksempel, det er så tamt, at der er så mange kvinder, der skal gå rundt og kigge sig over skulderen, fordi de har været udsat for noget
enten psykisk, det kan jo også være trusler og alt muligt, ikke? Som gør, at man bliver rigtig bange i sin dagligdag. Eller fysisk vold. Jeg synes virkelig, det er ærgerligt, at det hviler meget på offerets skuldre, at komme videre. Han har været ude af mit liv 5 år. Det kan stadig være sådan, den der gade har jeg ikke lyst til at køre ned af. Du nævnte, at han var blevet dømt for vold, men så synes jeg også, at du også nævnte, at det både var fysisk og psykisk. Ja. Men det var taget i betragtning, at han havde manipuleret mig. Og det var en del af, at man mente, at han skulle have en hårdere straf, end hvad den kunne have været. Fordi der også havde været psykisk vold. Så det blev nævnt ind i retssagen, at det var med til at gøre, at de var mere villige til at gå med den lidt højere straf. Som ikke var høj. Som jeg overhovedet ikke synes, der var høj. Desværre. Men han blev muligvis dømt, fordi at du var så ressourcestærk og velformulerende inde i den retssag. Hvis man ikke er specielt ressourcestærk og ikke har den mest professionelle advokat, så kan det måske være svært at bevise en del som psykisk vold. I Danmark blev psykisk vold først gjort strafbart i 2019. Med en ændring af straffelovens paragraf 243 blev det muligt at sigte og straffe en partner for psykisk vold i nære relationer. Det betyder, at man i dag ligestiller psykisk vold med fysisk vold i straflig forstand. Loven anerkender, at vold ikke kun sætter sig på kroppen. Ifølge Danner kan den også sætte sig i nervesystemet, i selvværd og i følelsen af at miste sig selv. Psykisk vold er reel vold, og i 2019 har det også været sådan i dansk lovgivning. Ja. Der var også det problem, og jeg tror måske også, det er en af grundene til, at jeg kan blive sådan lidt sur på håndteringen. Jeg tænker bestemt ikke, at jeg står alene der. At jeg kontaktede politiet, så blev jeg afhørt samme aften. Og så nogle dage efter kommer jeg ind, der er sådan lidt ved mig selv, så kommer jeg ind på politistationen igen, og så får vi lige kigget på afhøring, og hvad der mere jeg egentlig vil tilføje. Jeg får at vide, at den politibetjent, næste skridt, det er, at du bliver kontaktet af efterforskningsteam. Der skal du få nævnt, at hvis du vil have flere eksempler på, hvad der er sket. Så ikke bare den her aften, men sådan generelt, så får vi bygget en sag op om det her forhold. Jeg bliver aldrig kontaktet af nogen. Jeg får i e-boks, at her er der en sigtelse. Så får jeg et nummer på en kvinde, jeg kan ringe til, hvis det brænder på. Jeg vil få en advokat på sagen. Det var ham, jeg skulle snakke med. Jeg skulle vente 10 måneder på retsmødet, ikke? Så vi nærmer os, så må jeg selv tage fat i advokaten. Og være sådan, hvad skulle vi snart mødes og få sat gang i alt det her? Der siger han til mig, men det skulle du have meldt. I starten af processen. Så han bliver faktisk kun sigtet for den episode? Ja. Men det ville betyde vildt meget for mig, at han var kommet ind og sidde. At vide, så har jeg da 1,5 år, eller et halvt år, eller hvad det nu vil blive til. Og de kunne ikke gøre noget. Altså det er jo ikke fordi, at det bliver forældet, skulle jeg til at sige. Hvis jeg i hvert fald ikke på under et år. Nej, men det er det, jeg mener. Hvorfor kunne de så ikke sige, men du kan lige gå tilbage til politiet, så får vi det med i sagen? Men så skulle jeg have gået tilbage og meldt det hele efter retsmødet. Så skulle jeg starte forfra. Hvilket så, også var en mulighed, og det troede jeg faktisk også, jeg ville gøre. Men jeg var så fladmæst, efter det var overstået. Jeg havde brug for at komme videre. Jeg troede faktisk, jeg havde været primus motor på nogle ting, og så, det skal du ikke være. Okay, så skulle jeg så have været det alligevel. Det kan jeg godt synes, der er virkelig ærgerligt, fordi det gør også, at typer som ham jo faktisk slipper afsted med at gøre rigtig mange rigtig ondt. Det kommer aldrig til at have konsekvenser. Andet end meget lidt af det. Han har jo gjort det her 20.000 gange, så det har haft en konsekvens, ikke? I hvert fald en meget lille en. Mm. Ja, når man er som ham, skal man have noget. Det skal gerne være sådan besværligt for ham. Så kan han mærke, at det ikke var så fedt. Ja, eller han skulle have haft noget
hjælp til at styre sin vrede. Eller, Den hjælp, du fik i den der organisation, eller forskellige organisationer, var det psykologhjælp for eksempel? Det var, først snakkede jeg med en socialrådgiver, og så snakkede jeg med en psykolog. Og var det gratis? Det var gratis. Okay, så til kvinder eller mænd, der sidder derude og er offer for psykisk eller fysisk vold, der er altså hjælp at hente derude. Det synes jeg er vildt vigtigt, at vi får pointeret. Og hjælp det dig? Ja. Det hjalp mig især til at forstå det psykiske. Både mest i mig, men også i ham. Jeg tror også, det er faktisk en anden del, jeg synes, der er virkelig vigtigt at fortælle, det er, at for mig var den psykiske del langt værre. Det er også den, der har givet konsekvenser langt længere. Altså, jeg har ikke nogen fysiske men fra det her. Men den psykiske vold, det var nemlig så utydeligt, og som du også nævnte, forvirrende, og der kunne han jo virkelig formå hele tiden at vende det, hvor det er svært at argumentere for, at noget fysisk ikke skete. Ja. Men det er nemt at argumentere for noget psykisk ikke skete. Altså, jeg synes virkelig, at alvorsgraden der, ikke fordi fysisk vold er virkelig alvorligt, det er jeg med på. Psykisk vold bliver bare tit talt ned, som det var bare psykisk. Ja. Stoler du på dig selv efter det? Tænker du i forhold til, om jeg stadig sådan... I forhold til mænd, altså hvordan du kan vurdere dig selv i forhold til dem? Er der nogen konsekvens? Ja, altså jeg tror, jeg er blevet mere... Altså nu har jeg en kæreste nu, hvor jeg godt nogle gange kan slå lidt hurtigt alarm. Ikke på det, han gør, men på en følelse, jeg har inde i min krop. Han kan gøre nogle ting, som er helt normale. Og sunde og raske, men det kan stadig godt føles meget voldsomt inde i mig. Så 5 år efter, der har du stadigvæk nogle psykiske men i hvert fald. Ja, helt klart. Arbejder du stadigvæk med det? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det er også lidt stof til eftertanke der for mig. Psykisk vold sætter sjældent mærker, man kan se. Men konsekvenserne kan være dybe og langvarige. Mange oplever nedsat selvværd og selvfornemmelse. Når ens oplevelser konstant bliver underkendt, begynder man at tvivle på sig selv. Forvirring og mistillid til egne følelser og tanker, gaslighting, kan gøre det svært at mærke, hvad der er rigtigt og forkert. Angst, uro og konstant alarmberedskab. Kroppen lever altså i beredskab, også længe efter relationen er slut. Depression, håbløshed og følelsesløshed. Nogle lukker altså ned for at kunne holde ud. Traumereaktioner, flashbacks, søvnproblemer, koncentrationsbesvær og følelsen af at være ved siden af sig selv. Andre oplever social isolation. Mange mister altså relationer, enten fordi de er blevet isoleret, eller fordi de ikke længere stoler på andre. Psykisk vold er altså at ændre et menneskes forhold til sig selv, andre og verden, og ofte tager det tid og støtte at finde tilbage. Jeg tænker, vi skal lidt videre. Og jeg kunne godt tænke mig at høre, om du vil give 3 råd til, hvis der er nogen, der står i den samme situation som dig, eller har været i lignende situationer som dig, hvad der sådan har hjulpet dig på vej videre. 3 gode. 3 gode. Altså det første, jeg får lyst til at sige, det er, at sådan, du kan sagtens klare dig uden, at du kan klare dig meget bedre, end du tror. Og det kommer til at være hårdt, men mest af alt kommer det til at være så godt lettende, fordi det kan næsten ikke blive værre, end det er lige nu. Det andet, jeg får lyst til at sige, det er, at mit liv har taget den bedste drejning efter. Altså, jeg er virkelig et sted i mit liv, jeg bare er så glad for. Og det gik hurtigt. Altså, det var ikke sådan, at så skulle jeg gå 10 år og have det forfærdeligt, og så vendte mit liv endelig. Det er virkelig også en mulighed for at få sat gang i noget selvudvikling, der bare går stærkt. Og det tredje, en helt lavpraktisk råd, det er at få tjekket noget
nogle organisationer og hjemmesider ud fra voldsramte kvinder. Der findes hotlines, man kan ringe døgnet rundt, og der sidder nogle mennesker derinde, som ved, hvad det går ud på, som ikke dømmer dig, som griber dig. Altså, brug det. Eller få en veninde til at ringe. Det er virkelig, virkelig en kæmpe hjælp, at du ringer anonymt. Hvordan er man en god pårørende til en, der måske stadigvæk er udsat for det, eller har været udsat for det? Jeg synes, at det var en stor hjælp for mig ikke at få nogen ultimatumer. Ikke sige, forlad ham, eller jeg går, eller altså vær der. Lad være med at afkræve, at voldsofferet skal have, altså handle nu. Det er en lang proces. Du sår et frø, og nu skal det have lov til at spire. Ja. Altså man får lyst til at tage fat og sige, gå nu, men det kan man ikke. Det er ikke sådan, det hænger sammen. Det er mit ene råd. Okay, så ingen ultimatumer. Ikke fortælle, hvad der skal ske på den person, det går ud over os vegne. Og være nænsom. Det var et råd. Ja. Okay, yes. Så tager vi nummer 2. Det er en smart måde at lave råd på. Og det næste, det er, at altså det er med sådan at have en dør åben. Og altså foreslå, at den person kan have en taske stående der, så der altid er lige til at springe derhjem, hvis det brænder på. Jeg ved godt, det er sådan en stor ting at skulle overskue, men det er virkelig, altså det gjorde en kæmpe forskel. Og den sidste, den synes jeg selv var ret god, når jeg glemte den. Så have en dør åben, og som veninde til andre veninder jo, så vil jeg ikke synes, det var for meget at have en taske til at stå og have en dør åben, der bare siger, at du kommer. Nej, om så er det 3:00 om natten, det er lige meget, du ringer bare på. Du kommer bare, virkelig. Der er en udvej, den er her. Ja, og den er der også i morgen, selvom du går tilbage. Ja. Altså, den er der også i overmorgen, altså virkelig. Jeg tror, vi er klar til at runde af. Medmindre du har noget, du vil sige på falderæbet. Og hvad med dig? Jeg fik det med. Det var godt. Jeg vil bare gerne høre, hvordan det var, og fortælle om det. Jeg synes, det var faktisk ret vildt at genbesøge det her, fordi det er ikke en ting, jeg går ikke, det er ikke hemmeligt, og man må altid gerne spørge mig om alt muligt, men det er meget sjældent, at jeg taler så længe om det, og går så meget i dybden, og det overrasker mig faktisk, der var mange ting, jeg ikke kunne huske. Flere ting, end jeg lige troede, som er nogle afgørende øjeblikke for mig, jeg kan faktisk ikke huske det. Hvilket både er lidt skræmmende, men også lidt dejligt. Fordi livet går videre. Ja. Jeg er så glad for, at du vil dele din historie med os. Det betyder meget for os. Selvfølgelig. Og så er der bare tilbage at sige, at... Tak for i dag. Ja, tak for i dag. Tak for i dag. Hvis du som lytter har lyst til at dele en historie med os, så skal du være meget velkommen til at kontakte os inde på vores Instagram-profil, Traume og Livet Efter. Send os en besked om, hvad din traumatiske hændelse handler om, og vi vil vende tilbage til dig. Tak for i dag. Tak for i dag. Hvis du eller nogen, du kender, har været udsat for partnervold, er det vigtigt at vide, at der findes hjælp. Du behøver ikke stå alene. Ved akut fare ringer du 112. Hvis du har været udsat for vold, men ikke har akut brug for politiet, kan du ringe 114. Her kan du også anmelde voldsepisoder. Derudover er der en del hjælpeorganisationer. Lev uden vold, Danner, Møderhjælpen, Offerrådgivningen og Dialog mod vold. Dem kan du alle kontakte anonymt og sikkert. Det kan være vigtigt at tage til egen læge, både for bevisførelse, vurdering, henvisning og behandling. Hvis du er medlem af Sygesikring Danmark, kan du få tilskud til psykologhjælp. Du kan også ansøge Møderhjælpen om økonomisk tilskud til psykologhjælp. Tal med din læge om dine muligheder. Hos Mandecentret kan mænd med voldsproblematikker få råd, vejledning og støtte til at bryde mønstre.